Hvad med grimme de der briller, Per? Ja. Okay, når jeg spørger over. Ej, jeg gider sgu ikke betale nogle nye. Nej, nu siger jeg, gider sgu da ikke betale. Vi skal smide skraldespanden. Det kan jeg jo også. Fuck, hvor Sebastian dansk. Spørg til mig. Tysk. Hvad dumt, mand. Han har jo engang tysk. Skal vi ikke tage ham ud i toilettet og sprøjte vand på os? Jo. Hvad så, Brille? Skal du en tur i vasken? Ja. Jo. Lad mig gå her. Ud på toilettet med dig, mand. Hey, hvad er det? Det er for tyre. Kom her. Stop it! Jeg har mere, mand. Ej. Nej. Fuck, det var griner, mand. Han blev pissevåd. Ja. Hvor lang tid sover du i hverdagen? Og vi mener det. Skal du cykle ind i hækken? Jeg har lige fået besøg af en her. Hej. Goddag. Hvad? Hvad er der dog sket med dig? Jeg bliver mobbet. Hvad bliver du mobbet med? Det er mine briller. Hvem gør du det? Det er Markus og Mikkel fra klassen. Men det er jo ikke i orden. Nej. Nej.
Men de sagde til mig, at hvis jeg sagde det til nogen, så ville de bare slå mig og banke mig. Og hvad, så bliver du siddende her, så henter jeg sgu lige Mikkel og Markus. Ikke også? Kommer lige om lidt, du. Mikkel og Markus, Ja, så snakker med jer to. Nu løber på kontoret. okay. Hej, så Mikkel. Hvorfor mobber I Per her? Utroligt flotte briller. Vil I godt være sød der, Mikkel? Ja, Markus, det er nu lidt seriøst. Ja, okay, mor. Vil I gerne være sød så? Det ved jeg ikke. Altså, det er måske fordi vi ikke har andet at lave. Jeg tror måske, det er fordi, han er sådan meget anderledes. Det kan jeg jo ikke gøre bra. Det ved jeg godt. Hvad synes I, vi skal gøre for at løse det her? Så vi skal nok stoppe med at mobbe Ja. det. Det er det eneste, vi kan gøre, vel? Det lyder jo som en god idé, men tror I godt, at vi kan gøre det? Ja, altså, det... Vi kan prøve. Jamen, det er jo ikke noget med, at I skal prøve. Det skal I jo bare. Ja. Ja, også? Ja. Ja. Vi skal nok lade Per være. Hørte du det, Per? Ja. Ja. Så synes jeg, at vi skal give Per en undskyldning, og så synes jeg, at I skal gå ned til team igen. Undskyld, ja. Undskyld, Per. Okay, okay. Hvordan skal vi så løfte ham? Ja, okay. Er vi klar? Vi lægger ham ned. Er du klar? Jamen, lægger vi ham ned og så bare... Fuck! Kom nu bare! Så! Hvor er det af, du er? Har den sagt gling? Mikkel, hvordan er det at være arbejdsmand? Mikkel! Så. Hvad er der sket, Per? Jeg bliver mobbet. Hvad vil du mobbe med? Det lyder fucking dumt, det der. Ja, kom så. Har du nogen til at sætte en eksportør sidder ved på stolen, hva'? Nej, så sidder du sådan. Jeg spørger lige Mikkel. Hvor er du dum? Du vil have det hele.